Den lysende og magtfulde dame, der først kommer herop til mig, og som er på vej dernede forbundet. Hun hedder Frau Perchta. Jeg tror, at hun er blandt de ældste væsener, men det er svært at sige, fordi mange af de væsener, som vi møder her hos os i dag, er oldgamle, og vi kender ikke helt dateringen på starten af dem i hvert fald. Måske er hun den sidste rest af en glemt frugtbarhedsgud. Det ved man ikke helt. Men hun er både magtfuld og smuk som Freja selv, men hun er også grusom som Hel. For det utrænede øje, der kan hun godt ligne Lucia måske. Og Perchta betyder faktisk også den lysende. Hvis man har været flittig og artig, så ser man hende, som I ser hende her, som forårets og lysets budbringer. En smuk kvinde med blomster i håret. Men for de dovne og uartige, der skal man altså stadig vare sig. Perchta, hun kan hive sine mørke sider frem, hvis hun har lyst. Og hun kan afsløre, at bag det her smukke og milde ydre, vi ser stige op ad trappen, der gemmer sig døden selv. Så bliver du ikke belønnet med en sølvmønt, som man ellers gør, hvis man har været god og ordentlig. Men man får skåret sine tarme ud, og de bliver erstattet med strå og småsten, og så bliver man kyldet i byens grøn. Så øjet kan godt bedrage, selvom man tænker, at hun måske er en af de rare væsener. Det er hun altså ikke udelukkende. Og her er lyset og mørket, både det trygge og det farlige, altså samlet i et og samme væsen. Så jeg håber for jer, at hun lyser på jeres vej, og at I har været så heldige at få en sølvmønt af hende, hvis I møder hende derude en anden gang. Det næste sælsomme væsen, der stiger op fra dybet, fra fortiden og fra myterne, det er Schnabelperchta. Hun er et fugleagtigt væsen, og hun kommer nærmere og nærmere nu. Men hvorfor har hun en støvkost og en saks? Læg mærke til det, når hun kommer op. De rauschige Schnabelperchta, som hun hedder, hun huserer primært i de østrigske alper, hvor hun går fra hus til hus for at holde øje. Og det er noget ret specifikt, hun holder øje med, det er nemlig om folk, de har gjort ordentligt rent. Meget vigtigt i julen, man kan ikke til jul, hvis ikke man har fået gjort rent, vel? Og hun siger altså også efter, om man har gemt noget under gulvtæppet, eller ude i krogen. Hun bevæger sig rundt, og hun kigger, og hun knækker og holder øje. Oprindeligt, der var hun en form for fuglevæsen, som fulgtes med Frau Perchta, som vi lige mødte før. Som mange andre af væsenerne, der er hun ude for at jage mørket væk. Det er vigtigt her i mørketid, at man kan det. Men det betyder altså også, at man holder øje med, at man ikke har skidt, for i skidtet, der kan mørket gemme sig. Og åbner du for hende, så skal hun ind i dit hus, og så fejrer hun alle de onde ånder ud af døren for dig. Det er jo dejligt. Og hun velsigner dit hjem. Der hvor Schnabelperchta her, hun kommer på besøg, så skal der være rent. Det er vigtigt. Fordi er der ikke det, selvfølgelig er der en bagside af medaljen, så tager hun sin saks, som hun har med sig, og så klipper hun dig op hele vejen og fylder dig med alt det snavs, du har gemt og faret ind under gulvtæppet. Så skynd jer hjem og få ryddet op på værelset alle sammen. Det vil jeg gøre i hvert fald. Ja, mystiske Schnabelperchta. Det næste væsen, ham kommer man ikke sådan udenom. Han er også en af de eneste af vores væsener, I kan høre nogle gange hernede i mørket. Det er Krampus. Måske det mest frygtede af alle væsenerne. Og man er slet ikke i tvivl om, at den her hornede fætter, han er en dæmon. Selvfølgelig er han det. Hvert år den 5. december, så lyder der klokke- og stokkelarm i udkanten af mange byer i Østrig, Tyskland og Alperne. Det er den eneste advarsel, der gives, før en Krampus-smittet indtager byerne. Hundredvis af Krampuser vælter igennem gaderne, og så gælder det altså om at komme indenfor og få låst for døren, fordi ellers så ved man ikke, hvad der kan ske. Krampuserne, de tæsker i vildskab alt omkring sig med jernkroge, ris og piske, og de larmer og spreder skræk og panik og frygt. Han er også et gammelt væsen og et billede på de dyriske sider i os. Han var næsten udryddelsestruet, både under den katolske kirke og i det nazistiske Tysklands kamp mod den hedenske jul, fordi han er så gammel. Men Krampus, han er igen blevet populær. Det man jo så overveje, at der er en god grund til. Ja. Han er langt mere end blot en rund højre hånd til julemanden i de her områder, som tager sig af uartige børn. Han repræsenterer også alt det dyriske og farlige ude i alpernes barske natur, altså de her områder, han kommer fra. Så han er også en slags naturdæmon.
Alt det, som mennesket ikke kan kontrollere, det er Krampus et eksempel på. Så Krampus, din bandit, find nogen at teste et andet sted og pas på, når I møder ham. Han liger ikke på nogen. Det næste, der kommer op ad trappen, som lige nu er på vej ned fra bunden, er meget specielt. Vinteren får jo en ende, og nogle af julens væsener har faktisk til opgave at bringe lyset tilbage. Det handler ikke kun om det mørke og det onde. Og når døgnet vender her omkring den 21. december, og dagene bliver længere, så begynder Weirdstorm, stjernemanden, sin vandring. Han er klædt i strå og kviste og bringer bud om fyldte kornmarker med blade på træerne. Han ved besked om forårets komme, så ham skal man være glad for at se og møde. Hans oprindelse findes ikke i den her verden. Men hvis man tager hans træmaske på, som I kan se, han har på, så bliver man selv besat af forfædrene, og måske sågar af stjernemanden ham selv. Og ham og hans følge, som også bliver kaldt et Kulaida, det sørger for med bjælder og sang og jage vinteren på flugt, når de går fra hus til hus og spreder det glade budskab. Bag ved Weirdstorm, der går der nogen, og de er stjernepigerne. De bliver også kaldt Wiatzka. De er ligesom stjernemanden Weirdstorm fra Polen og en del af det her Kulaida, den her samling af væsener, der bevæger sig rundt og skaber forår og lys. Det kan godt være, at de ser kristne eller måske ligefrem engleagtige ud, de her stjernepiger. Men Wiatzka er ældre end kristendommen selv. Det er nogle oldgamle væsener. I Polen var det mange steder kutyme, at julemiddagen først starter, når den første stjerne har vist sig på himlen. Og den stjerne er altså Wiatzka, altså de her stjernepiger. Så hold øje med dem til juleaften. Måske skal I vente med at spise til I ser en stjerne. Det kan være, det bringer held. Med så har de også Turon. Han kommer op nu her. Og Turon, han er en udmagret, træt buk eller okse. Det er meget vigtigt, at man holder Turon vågen for enhver pris. Han må ikke falde om eller falde i søvn. Her gælder det om, at gæsterne skal drikke Turon til jord. Gerne i form af f.eks. et vodka-shop eller nogle cigaretter. Altså en golak. Ja. I gamle dage, der handlede det mere om at fodre ham. Det er også ham, der sørger for, at dyrene kan klare sig i stallen vinteren over og ikke sulter i løbet af de kolde måneder. Det gælder om at holde ham i live, fordi som ordsproget går, hvor Turon går, der er man korn og sorg. Så her har vi altså Weirdstorm, stjernepigerne og Turon, det polske Kulaida. Se nu denne statlige herre, der kommer op. Det er Ded Moroz. Ded Moroz er også kendt som Fader Frost, og så kan det godt være, at I tænker, at det lyder da meget hyggeligt. Det er det måske også på nogle punkter. Han kan betragtes som den første russiske julemand. Altså ikke ham, den mundre rødklædte Coca-Cola-julemand, vi lige snakkede om, men en anden julemand. Og lad jer ikke narre. Godt nok så kommer Ded Moroz med gaver, og han kommer med gaver til de artige børn. Men ved den arme stakke, der ikke viser ham respekt. Fader Frost, han besidder mægtige kræfter. Han er kendt for at spørge de børn, som er så lidt sindige og begive sig ud i skoven sådan en frossen dag som i dag, f.eks. eller en nat sågar, om de fryser. Og hvis de er høflige og svarer pænt og ordentligt, måske bukker for ham og er velopdragende børn, så bliver de måske belønnet med gaver. Men ved de vrantende, sure og uhøflige børn, dem kan han finde på at blive til is med sin frostdomme. Så når man taler om, at det er koldt i Sibirien, så kan man måske godt forstå, at Kong Frost ikke kun kommer med kælkebakker og snevind. Han er selve vinterens konge, og han holder verden i sit frosne jerngreb. Men samtidig så hjælper han også. Han er ikke kun frost og kold kulde. Han hjælper mod den fæle russiske heks Baba Yaga, som nogen måske har hørt om. Hun flyver ud for at stjæle de russiske børns julegaver. Men der skal Ded Moroz nok stå ved børnenes side. Så far ud i verden, Fader Frost. Far ud og beskytte de artige børn. Her kommer der
en sælsom en. Det er, og nu må jeg undskylde mit finske, joulupukki. Og joulupukki er en slags finsk julemand. Og under den her finske julemands maske findes der mere end blot gaver til de artige. Hans navn betyder nemlig julegedebuk, julebuk. Eller måske rensdyrbuk. Det er lidt uvist, men joulupukki, det hedder han. Han er ikke den slags rensdyr, der trækker julemandens kage og har en rød næse og alt det der søde noget. Joulupukki deler godt nok gaver ud, men det har han jo ikke altid gjort. Han er også en meget, meget gammel sjæl. Før der samlede han faktisk ind, altså gaverne. Og så havde man simpelthen bare have en at aflevere til ham. For havde man ingen, så slap han sine åndehjælpere løs, indtil hun afleverede. Og i nogle versioner af den her historie, der er joulupukki et menneske, der er blevet forvandlet til en buk. Og derfor må den her buk så klæde sig ud som menneske, for ikke at blive opdaget, for stadig at kunne bevæge sig rundt iblandt menneskene. Men joulupukki, ja, meget, meget særligt væsen, som man skal vare sig for, men som også nogle gange kan finde på at komme med gaver, hvis man er ordentlig. Så for en sikkerheds skyld, så har jeg heller lige en ekstra gave klar til joulupukki til jul. Det var aldrig en dårlig idé, og hviler det altså. Det næste væsen, der stiger op, det er lysets helgen, Lucia. I kender de fleste godt. Hun døde i år 304 på Sicilien i Italien, og hun døde, fordi hun var kristen og havde sin tro, og blev derfor martyr, så hun blev slået ihjel. I nogle fortællinger, der stikker romerske soldater hende ned med et sværd, fordi hun nægter at afsvære sin tro, og i andre, der er det mænds begær efter hendes smukke øjne, der driver hende til selv at slippe dem ud, og på den måde undgå mænds begær. Så hun er en smuk og ung kvinde, hende her Lucia, som gerne vil hellige sit liv til Gud, hun vil vise til Gud. Det er også derfor, hun er hellig for de blinde, fordi hun mister sine øjne på den ene eller den anden måde. Men hvad pokker laver den her kristne helgen her blandt vores julevæsener? De andre er ikke kristne. Og hvorfor er hun så langt fra sit hjem? De andre væsener stammer jo fra nogenlunde i nærheden af, hvor vi bor nu. Men der er faktisk en oplagt forbindelse til Norden for Lucia. Hendes navn betyder lys, ligesom f.eks. Lucifer, altså djævlen eller lysbringer. Og her i december, der har vi også den længste nat, som er over 17 timer lang, vinters solværvsnat. Men hvis Lucia vender døgnet, hvorfor er det så, at det er den 13., at det er Lucia-dag, og ikke den 21. Det er faktisk en meget uskyldig kalenderfejl. I Danmark, der skiftede vi fra den julianske kalender til den gregorianske kalender i 1700-tallet, og der snitter der så altså lige en fejlmarg ind på nogle 10 dage. Det tager vi ikke så tungt. Det betyder ikke så meget. Det er traditioner. Det er ikke så vigtigt, at tallene passer. Åbenbart. Ja. Men det betyder altså, at vores midvinter, eller vores solvejr den 21. til 22. december, faktisk i virkeligheden er Lucia-dag, eller hvad? Det er bare ikke der, vi regner det. Fordi det har vi glemt, at man ikke skulle tage med i den nye kalender. Men fejl eller ej, så er der altså endnu et sammenfald med det nordiske væsen Lucy. Og Lucy er ikke Lucia. Lucy, hun er et hekselignende væsen, der hver år på Lucy-natten, den 21. præcis ligesom Lucia burde være, kommer og tager alle dem med, som skjuler sig i mørket, eller som har noget at skjule. Derudover så har Lucy, heksen Lucy, en forkærlighed for unge jomfruer. Så sammenfaldet er jo til at tage at føle på. Det kan jo godt være, at deres oldgamle rod stammer fra det samme. Så gå, Lucia, gå ud og spred dit lys i mørket. Nu bliver det uhyggeligt. For op ad trappen, der kommer der en, som er en hjælper til julemanden, i det nordlige Tyskland i hvert fald, men en lidt tvivlsom hjælper, vil jeg sige, hvis I spørger mig. Knud Ruprecht her, han er, som navnet antyder, nærmest en slags tjener, og han er nok ofte også, hvis man ser ham, klædt ud som sådan en. Han har sorte råber på, og han er lidt Sankt Nikolaus' ubehagelige skygge, der sådan sniger sig efter ham bag. Han vil gerne høre, om børn kan have deres salmevers og deres bønner, og om de har strammet sig an helt generelt i bibelkundskaber. Men det har alle børn her selvfølgelig, ikke? Ja. Og har de ikke det, ja, så får de naturligvis gaver af Sankt Nikolaus, hvis de har, men hvis ikke, så overlades de altså til Knud Ruprecht.
Og har du været uduelig, så slår han dig med sin askepose, så alle kan se skammen på dig, når du sidder i kirken og har aske på tøjet i fine kirketøj. Og har du været særligt doven, så får du med virkeriset eller tæppebankeren. Der er også en historie om, at Knægt Ruprecht han stopper børn op i sin sæk, hvis de ikke har været ordentlige og tager dem med sig. Så kan han spise dem som snack senere. Ja. Hvordan Sankt Nikolaus, altså godheden selv, ham den søde, rare julemand, han kan finde på at følges med ham her, bibelrevseren, som er så streng. Det virker måske lidt underligt for os i dag, men de to har faktisk kendt hinanden i over 1700 år. Igen er det meget ældre, end man lige går og forestiller sig. Rygtet siger nemlig, at Ruprecht her, han var slagter i Myre, der hvor julemanden selv er fra, altså Sankt Nikolaus. Og under en hungersnød, der ville slagteren her fange og sælge kød fra børn. Men Nikolaus heldigvis reddede børnene, og Ruprechts straf var så at følge ham som en skygge og revse til evig tid. Så var jeg for Knægt Ruprecht. Og husk, vi har bibelvers. Nu kommer der endnu et mystisk væsen op ad trappen. Julekatten. Vi skal langt nordpå. Julekatten, den kommer fra et sted, hvor julen bliver taget utroligt alvorligt. Det er her, vi møder det her bæst af en kat. Og nej, det er ikke den søde kat, der springer rundt om grødet i Søren Valmehus. Det her er julekatten. Den er høj som et islandsfjeld. Den er tam som en sabeltiger. Og den hverken giver gaver eller tager imod gaver. I stedet så sørger den for, at du sætter pris på dine gaver. Og det er særlig grad, hvis det er de her måske lidt forhatte, bløde pakker. Der er ingen, på Island i hvert fald, som vil undgå at få sokker eller vandrer eller strikket sweater under juletræet. Fordi hvis man ikke har det, så får man besøg af julekatten. Julekatten og de 13 mindst lige så grusomme julesvende, de er ikke sådan til at spøge med. Det er måske fordi de er børn af den frygtede trehovedede heks Gryla. Og hun æder altså alle børn, som julekatten finder ud af, ikke har fået blødpakker til julen. Og som derfor bliver bortført i den sorte sæk. Så ser du en kæmpe stor sort kat i december, så gælder det altså om at skynde sig at nye sokker, og meget vigtigt, blive rigtig glad for dem. For julekatten ved godt, om du bare lader sig om. Ja? Så gå ud i mørket, julekat. Gå ud og find de utaknemmelige børn med nye bløde pakker. Og her kommer måske en, vi kender. Det er Julebukken. Det er meget mere hjemligt, ikke? Han er jo faktisk en af vores egne julevæsener, her hvor vi kommer fra. Men hyggen udbliver altså. Han er ikke så hyggelig. Fordi hvor Turon her, han bringer løfte om lyser og grønnere tider, så skal vi måske klemme øjnene lidt mere sammen for at få øje på Julebukkens lyse sider. En del af os kender ham jo. Måske nogle af de yngre generationer her tror, at han bare er sådan en nuttet juledekoration, der står i vindueskarmen, eller måske på gulvet, hvis man har fået en ordentlig stor julebuk. Men måske nogle af jer også kan huske, at Julebukken altså er julens ballademager. Han er fra tiden før Facebook og Instagram. Han er fra den gang, man stadig troede på, at man kunne have noget hemmeligt. Det er en spændende idé. Men det gik altså ikke med Julebukken. Den, der tog Julebukkens ham på, han gik fra dør til dør en slags hofnarrolle, og så afslørede han nådesløst folks hemmeligheder, inderste sandheder og ønsker. Hans hornede ansigt var mere en dæmon end en kælegeds. Og nogen mener dog, at når han dansede, så blev han til djævlen selv. Derfor er det altså vigtigt at fodre Julebukken med gaver og med ting som pølse, julekage og nødder. Alt det rare gode, vi har til jul. Så pas på Julebukken. Selv de reneste hjerter kan altså ikke vide sig sikkert, for Julebukken kender alle dine hemmeligheder. Nu kan I se alle vores julevæsener, og vi må hellere sende dem ud, både med lys og med mørke. Vi kan ikke have dem rendende på den her måde. Og det gør vi med sang. Sang er nemlig fællesskabsskabende, og det er ikke det her fællesskab, at vi accepterer hinanden, og alle de mørke og lyse sider, vi besidder. Og for ikke at udstille nogle sangstemme, så synes jeg, at vi skal nynne juletræet med sin køn.
opfylde af myter, traditioner, tro og ceremonier. Og selvom nogle forsvinder, og andre kommer til, f.eks. juletræer og risalamande, så holder de her altså heller ikke for evigt. Og vi holder dem ikke hellige, ligesom alt muligt andet. Og det føles ikke rigtigt for dem alligevel. Så selvom mange af de her væsener, I har set her på museet i dag, er ved at blive glemt, så skal vi nok huske på dem, for vores allesammens skyld, og for balancen. Fordi hvem ved, måske ligger de bare der på mørket og venter på deres tilbage. God jul!